Hans pensler er japanske. Han henter inspiration i amerikansk jazzmusik, men Finn Nygårds plakatkunst bliver til fra et atelier i Nykøbing. Den prisbelønnede kunstner begyndte sit arbejde i 70'erne, og siden har han arbejdet intenst med grafik, og hans værker er i dag kendt verden over. Jeg har jo bare tegnet mine tegninger, og så vil skæbne det, at der er nogen, der begynder at efterspørge den. I det her tilfælde så er det en plakat for Mexico City, og det er en, jeg blev inviteret til at lave en om at save the water. Så laver jeg det, at når fisken er ude i det fri, så er den hel og lækker, og når den rammer vandet, så bliver den ædt op af alle mulige forurening. Så er jeg jo en gammeldags tegner, så jeg tegner tingene, laver skitser. Og på et eller andet tidspunkt, så begynder jeg selv føle, at nu har jeg fat i et eller andet. Jeg kan huske, en af de meget epokegørende ting for mig, det var, da jeg var lidt yngre, der var der et amerikansk magasin, det hed Graphics, som ringede og spurgte, om de må lave en artikel om mine plakater. Og jeg kan huske, at jeg fik 16 sider i det magasin. Og fra den dag ændrer alt sig. Jeg er så heldig stille, at fordi jeg laver plakater i så mange år, det bliver jo mere end 45 år snart. Knap nok. Jo, det gør det. 45 år. Så bliver jeg inviteret til alle mulige biennaler. Jeg ser i alle mulige juryer rundt omkring i verden. Så har jeg en masse udstillinger, og det holder jeg meget af. Jeg elsker jazzmusik. Jeg hører jazzmusik hver dag. Bliver inspireret af jazzmusik. Så er det sådan, at en af mine meget gode venner er direktør for Montmartre i København, eller forhenværende direktør. Og han har sådan med at sætte mig ind i noget nyt musik, som jeg aldrig har hørt før. Og det musik gør så, at jeg bevæger mig rundt i en verden, som jeg måske ikke har været, og jeg lærer en masse nyt musik. Og det er det, jeg synes, der er så enormt berigende ved jazzmusik. Jeg kan utrolig godt lide at arbejde med kalligrafi, eller den der sprøde streg, som jeg maler med mine japanske pensler, og som jeg har gjort i rigtig mange år, helt tilbage fra 70'erne, hvor jeg rejste første gang i Kina, for at lære at male med de kalligrafiske pensler i alle mulige tykkelser. Det, der er interessant igen, det er, at man kan få penselstrøgene til at virkelig skabe et eller andet, og de her penselstrøg det kan jo være alt muligt. De er enormt smukt. Jeg vil gerne vise en af de pensler, som bliver brugt. Og det er sådan en som den her. Og det er sådan, så snart man har fyldt en spand op med tus og dypper den en gang, så er der ikke mere tus tilbage i spanden. Men til gengæld, så kan man trække en rigtig lang streg, og man kan få den laserende, og man kan virkelig arbejde med den. Så det er et helt fantastisk redskab. Det her har jeg brugt som undervisning, når jeg har workshop rundt omkring i verden. Det hele handler om, det er at få papir til at leve, og få mit billede til at leve. Således at den, der beskuer det, og den kigger på det, bliver bevæget rundt i billedet. Fordi når I nu kigger på det nu, så ser jeg prikken her. Så ser jeg den herovre. Den har en linje, den ligger på den linje her. Den her, den har fat i den her. Det vil sige, at jeg kan styre, hvor jeg vil have folk til at kigge hen. Og det er lige meget, om det er stor maleri eller en plakat. Det er sådan her, det starter, og du bliver aldrig færdig med det. Du kan blive ved med at arbejde med det, og du kan arbejde med det hele livet. Og så på et eller andet tidspunkt, så har man fornemmelsen, at sige, så, nu er den der. Så kan du så spørge mig, hvordan ved du, når den er der? Men det kan man mærke. Selvfølgelig kan du ikke diskutere kunst, fordi når jeg har lavet det, så er det mit værk. Men det her, det er jo en øvelse. Det er en måde, hvordan vi diskuterer tingene på. Hvordan vi bygger det op på. Og om det er en kalligrafisk, eller det er en firkant, eller hvad søren det er fuldstændig lige meget. Fordi det her, det handler om at bygge det op og få en fornemmelse for en ting, som skal være stærk og være rammende. Den skal jo gerne ramme dig et eller andet sted. Til efteråret udstiller Finn Nygård sine plakater på Heltborg Museet i Thy.